skrab på. Er der også skrab på? Bare ønsker den der. Mm. Jeg ønsker den der. Er der mere i? Ja, Mm. måske. Jeg ønsker Sierra vogn. Ja, Den har vogn på. det har den samme også. Jeg ønsker vogn. Trætonvogn. Du kan godt tænke dig sådan en traktor med vogn på. Ja. Oj. Så har jeg 2 traktorer. Det gør der også. Den også har vogn på. Mm. Og 2 traktorer har blæng på. Det er konkurrencetraktor. Det ser man også. Den er konkurrence. Ej, se her. Biler. Se masser af biler. Er det ATV'erne? Se der også. Mm. Er det ATV'er? Det, Er det dem? det, Er det ATV'er? er det, Ja. er det, ATV. TB. Ja, det er rigtigt. Se der også. Mm. Se der også. Ja, en Den stor. har grab om her. Ja. Der er en vogn på. Ej! Prøv at se gang. Masser af biler der. Ja. Prøv lige at sætte dig ned, vi rykker lige bladet hen igen. Det er traktoren. Det er traktor. Det er ikke er bil. Nej, det er en traktor, ja. Stor en. Stor en. Hvor kom det derfra? Se, kom. Se her. Er det nogle gamle traktor? Gammel traktor. Mm. Og se, at det se der. Ja. Se, at det er fra. Men det er også en gammel traktor. At det er. Og en gammel traktor. Den ikke er gammel. Er den ikke gammel? Den er gammel. Mm. Skal vi se, om der er flere? Ja. Og grøn lastbil. Ja, der var også en lille lastbil. Mangola. Ønsker du også en lastbil? Og se, den traktor har. Den er en grå. Ja, det er den. Den ikke er grå. Nej, Nej. den er hvid Hvid. og lidt rød. Lidt rød. Her. Øj. Se mine graver. Ja. Man kan mine graver. Mange traktorer. Ønsker du også en minigraver? Hvad er det her? Gammel traktor, det der. Er det gamle nogen? Ja. Hvad farve er de? Blå. Ja, det er rigtigt. Og se, det er også. Og se, det er også. Mm. Og gammel traktor, det der. Ja. Og se der. Skal vi se, om der er flere? Der var en der. Ja. Se her, der. Ja. Ambulance. Ja. Man går for ambulance. Man går på ambulance. Mm. Der siger vi. Siger den det? Ja, Okay. Hvad siger politibilen så? vi bare bruger. Okay. Den også, hvor er politibilen hen? Og jeg tror ikke, der er nogen politibil. Jeg tror kun, der er en traktor der. Og politibilen der. Er den der politibilen?
Oj. Og traktor. Simon. Så. Grav. Hvad siger de, når de graver så? Hmm? Den er Simon. Ja. Oj. Den har blinket. Det har han sådan også. Den også. Det er så slut nu. Hvad læser du, Amanda? Traktor. Og traktor her. Det var der så også. Er det? En stor traktor. Den har mange hjul. Den er så. Den her vågner vombo. Det har den sådan også.